I dag der stødte vi ind i et lille designmæssigt problem, da vi skulle begynde at samle det her fuglehus. Hvis vi brugte de her 4 brædder, så ville kassen ikke blive kvadratisk. Men vi vil gerne have den kvadratisk, så vi fandt på en rigtig god løsning. Det vi gjorde, ikke? Det er, at vi blev enige om at få fjernet 4 af de her brædder her. Og det blev så de her 4, fordi de dårligste af dem bliver skåret ud. Men stadig rigtig, rigtig gode. Men stadig rigtig, rigtig gode. Og så blev vi enige om, at vi tager bare 4 nye, som er lidt bredere. Og så vil vores kasse blive mere kvadratisk. Så det er det, vi gør. Det er vores næst sidste gang i værkstedet, men vi følger vores tidsplan, så vi når selvfølgelig at blive færdige til tiden. Men vi havde lige et problem, vi kunne ikke komme på en del til at sætte vores bund sammen, så vi valgte den løsning at få en lille ekstra bund i, og sætte den sammen. Men der er lidt for mange søm i, så vi stikker lidt op. Så det vi har tænkt os at gøre her, det er, at vi ligesom sætter sådan en lag på. Får sådan en kultæppe, og det er ikke for fugle. Sådan så det, for det første ser det meget bedre ud, og for det andet så kan det beskytte det fugle for de skadelige søm, der er der. Det er det, vi tænker os at gøre. Og så har vi selvfølgelig lige valgt det her materiale her, fordi vi synes det var perfekt, og det så godt ud, og det passer med fugle. Og så har vi vores bund her. Så ligesom det passer. Og det gør det. Hold nu op. Det ser perfekt ud, der. Eller skal den større? Skal den lave en, der større? Nej, det ser perfekt ud. Hvad siger du? Ja, perfekt. Okay. Super. Vi har sat tændsler på her i begge sider, så at vi kan rense fuglehuset. Det var en af kravene til opgaven. Og da vi havde sat de her toppe på, der fandt vi ud af, at der var et lille mellemrum mellem dem, så der bare ville kunne komme regn ned, hvis det begyndte at regne. Så vi satte en lille klods på her imellem dem på den ene låg, på den ene side låg. Så når vi lukker ned, så der ikke er noget mellemrum, så vandet det ikke løber ned til fuglen, når det regner. Og så har vi lavet lidt ekstra detaljer på huset, for at det bliver lidt pænere og lidt ikke bare sådan et almindeligt køligt fuglehus. Vi har sat et lille bord på toppen, og så har vi fået det sat lidt mere til at ligne et hus, så vi sat en lille dør på, så for at det ser lidt mere æstetisk flot ud.